Nu. Hej og velkommen til Mass XC32's anden Minecraft gameplay. Der skete et lille problem, og min ven Markus blev væk, fordi han er isbasser. Så nu måtte jeg altså ud på et langt eventyr, og finde ham. Så lige en ting, vi snyder ikke, men vi har tilsyneladende 20 mand i iTeams til, men det var kun for at vide, hvor jeg har dykket mit lille lukkenskur. Ja, det er flot. Det glemmer jeg altid. Så han kan desværre ikke se den der, men nu prøver jeg så at guide ham vej. Mads, slap lige af. Jeg venter på ham. Jeg kan se, ja, du er lige der. Så kom der her, din lille grisemand. Så gå. Lille grisemand, Okay, du er en lille grisemand. Ser sådan ud? Nej. Nej, jeg skal lige sige, at det er ikke Du ligner Essie med et det er grisehoved. ikke min Minecraft, men jeg får snart en sådan. Ja, det var så ikke den her, vi skulle hen til. Det var den, men mit lille lokumskur er ikke her. Mads, skal du ikke lige sige, hvad du fandt i mellemtiden? Nå, hvad jeg fandt i mellemtiden? Jo, da jeg var ude og lede efter ham på kreativ. Mads, du kan ikke finde dig igen. Det var mit lille lokumskur. Så fandt jeg Mads, faktisk jeg en kan ikke landsby. finde dig igen. Du er der. Her, jeg er her. Jeg kan ikke se, jeg er blind. Det er dum. Det er dumme mennesker. Okay, vent, jeg går hen. Vent Nå, om. der er det, der er Ja, det, kom. der er det. Så fandt jeg en lille landsby, og det har taget mig 100 år at finde den skide landsby. Så nu vil vi egentlig bare gå hen og brænde den ned til grunden. Nej. Ja, og så brænder vi den ned, eller rettere, vi dræber alle de små Og så stjæler kære vi deres mennesker. hus. Og så har vi mit lille lokumskur her, ja, og så tager vi deres hus. Vores lille hus. Se, det er ikke så stort, men der er dobbeltseng, så man kan lave lige, hvad man vil. Vent, kan jeg ikke lige se. Kom så. Hvordan sover man? Du højreklikker bare på den. Han er ny. Sådan der. Så har vi en lille lur. Man sover godt her. Godt. Så fik vi gokket den af. Nej, Hvad kan vi ikke tage på? Nå ja. Nej! Nu er det lort. men jeg smadrer det. Nej, det gør jeg. Sådan. Jeg tager de 3. Nej, du skal ikke udlægge mere. Men det gør jeg. Nej, okay, undskyld. Mads, undskyld. Virker du dum ud? Det er jeg sgu. Charlie ting. Nu genopstår jeg jo et eller andet lortested. Nu skal du finde mig igen. Jeg er ked af, at vi lige tager den på kreativ, men det er fordi, jeg må finde min ven. Jeg tager lige nat på, bare lige for, at du kan se min lysting. Det er, hvis jeg skulle få lyst til at dræbe ham, vi har sådan en her. Mads, det var det dummeste, du nogensinde har gjort. Jeg tror faktisk, du spawnede der, hvor vi startede med det. Det tror jeg ikke. Gå nu bare ud et eller andet sted. Hey, jeg kan bare kigge på min map, hvor du kunne være. Hey, du er lige der, se. Jeg sagde, det var smart at få et kort. Au! Ja, der er ikke nogen lysting ved mig. Jeg vil skide på, hvad der er ved dig. Skal du stå her? Mm-hmm. Jo, du skal. Men det gør jeg altså ikke. Det er et dumt skatkort. Fejl. Ja, jeg kan bare se. Jo, det står et eller andet sted her. Jeg har jo ikke noget skatkort, fordi du tog det. Jeg tog det ikke. Og Jeg du var bare dræbte heldig mig. at få det fra dig. Og det der lokumskur. Nå, du er i lokumskuret. Hvorfor er du har sovet i sengen, har du ikke? Jo. Der er bok, så burde du være i mit lokumskur. Den seng, man har sovet i, eller lavet andre ting i. filmer den. Ja, det gør den. Selvfølgelig filmer den. Jeg ikke, den der. Nu skal vi finde mig igen. Ja, men du skal ligge i den der seng og ligge og lave de ting, man nu gør i en seng. For helvede, mand. Jamen Mads. Yes. Hold så i. Det er jeg ked af, I lige måtte høre, men han er virkelig provokerende, mand, når han dør i tide og utide. Ja, men det er dig, der dør i tide og utide. Der er sikkert fejl i min seng. Så nu kan jeg lige vise jer den lille landsby, der er her. Når I kan ikke se mine fingre, men I kan i hvert fald se den er derovre. Men den skal vi i hvert fald over til bagefter. Men nu er jeg lige nødt til at finde min lille spade igen. Okay, vi sætter den lige på pause for at finde mig. Ja, vi sætter den lige på pause. Jeg gider nok ikke vente, så Sejt. vi ses. Nu fandt jeg ham igen. Og nu er vi altså sikre på, at der ikke sker flere fejl. Men vi skal lige lave et lille eksperiment. Bare sådan for humorens skyld. Og du skal ikke slå på mig. Jeg vil teste, hvor meget én TNT kan lave i ødelæggelse. Er vi klar til det, publikum? Vent, jeg skal væk. Eller stør jeg? Bang! Lad os se, hvor meget den kan lave. Væk! Nej, jeg vil væk! Fuck. Men, det lagger. Hvorfor lagger Det lagger, fordi det var en rigtig grim TNT. Skal have noget. Fuck en TNT! Au! Nu tager jeg lige på kreativ for at vise, hvad sådan en super TNT det kan gøre. Se, og så se hvor langt ned vi så kom. Og så skal vi hele vejen ned i bedrock og det hele. Men var det ikke meget sådan en lille TNT kunne gøre? Så derfor må jeg ikke lege med TNT selv. Børn. Ja. Fuck ja. Nå,
Men nu flyver jeg lige hjem til mit hus igen. Og jeg ved godt, det er snyd at bruge kreativ. Men det var kun fordi, jeg skulle finde ham. Og nu kommer du. Men jeg står lige sådan, jeg vil finde noget. Ja, men det er jo snyd. Det må du ikke gøre. Ja, det er pikdyr. Det er jeg ked af, I måtte høre, men det må han altså ikke, vel? Så går jeg lige på survival. Og så nat. Og så tager jeg en lue, What the fordi... fuck, nu kan jeg ikke finde dig. Fordi du er dum. Jeg Pis, jeg kan ikke sove uden dig. Jeg kan ikke kunne sove. jeg kan kun sove, hvis jeg har ham med. Nu går han lige på kreativ, fordi ellers kan jeg så ikke finde mit hus. Lol, man skulle trippelklikke. Din mor er trippelklikke. Så er min mor. Nå. Og så. Her er ellers noget mit hus var. Var det den lille eller den store, det der? Ja, det var den store. Ja, der er mit. Okay. Og nu kan du godt ikke få til at sove. Hvor fanden kan du ikke sove med mig? Det skulle være mærkeligt. Det er fordi, det er en bøse karakter. Virk nu, mand! Dør. Samt survival. Okay. Nu pauser vi den lige igen, fordi der er tilsyneladende en masse lort Du der. sagde, at jeg ville komme til Ja, men det er jeg ked af. Ja, det er vi rigtig ked af, men jeg siger jer lige en ting. Hvis der kommer mere lort, så dræber jeg Markus. Og nu sover du, Markus. Højreklik på den seng. Nej, det var venstre. Ja. Sådan der, og nu har du fame bare at sove, hvad det bliver sur. Nå, det er morgen. Sådan, nu er det dag. Surprise, surprise. Ja, du er dygtig, hva'? Nu skal vi derover i dag, eller... Slap nu af, jeg kan jo ikke følge med. Så tig du stille, kan du ikke bare følge med? Skal vi gå over til den der landsby? Så luk dig røven. Jeg fortæller her. Okay. Men nu skal vi altså over til den der landsby og lave lige, hvad vi vil. Jeg tror faktisk, vi tænker sig at springe den lidt i luften, men... Nej, pis! Pis. Hvor nubet. Jeg er ikke død. Jeg kommer op. Skal jeg fandme have noget hævn. Revenge! Jeg tror nok, det hedder hævn. Så. Nej, det hvad fanden bruger du til at komme op? Glødesten. Glowstone. Den kan jeg godt lide. Kom så. Nej, det var den forkerte vej, din. Så har jeg lavet en lille ulækker bro. Ja. Okay, så kom. Lad være med at sætte. Se hvor fint den er. Au! Lær det. Mads, kom nu, vi skal over til... Nej, jeg drikker lige en kro. Jeg er ligeglad, jeg går over til den nu. Nu skal vi over til landsbyen. Og så skal jeg se, om jeg kan få nogle penge. Vi er så fattige nu om dagen. Men, nej, nu kan jeg ikke... Nå, der er det. Stille. Vi har cirka 2 minutter tilbage, og det bliver en rigtig dårlig optagelse. Men vi laver sgu nummer 3 også. Mads, hvad fanden snakker du om? 10 stille, det her det er optagelse 2. Det ved han ikke noget om. Andre mænd! Jeg er ikke længere ensom, sammen med den nød. Vent på mig, fordi... Pis, han vil have en smaragd. Og så får jeg 8 kager. Han er dum. Så nu har jeg altså tænkt mig at slå ham ihjel. Jeg vil have din smaragd! Mads, vent lige. Nej, Jeg skal lige følge med jeg dig. skal dø. Ja, okay. Hvordan nu gemmer de så i husene. 2 sekunder, jeg tager den lige på lidt. Sådan der. Ja, sådan der. Nu lægger den ikke mere. Det var jeg ked af. Men nu skal jeg lige se, om der er en anden, der vil bytte. Ej, så lad det være, men skal du nu også have smaragder? Jeg kan se Jeg landsbyen. slår dig ihjel. Mads, jeg kan se landsbyen. Ja, og jeg er i landsbyen. Hvilken hus skal vi have? Det her det er mit hus. Lad være med at dræbe ham der. Hvad er det nu, de kalder dem? Kan det ikke Enderman eller sådan noget? Mærkeligt. Han er ikke særlig klog. Må jeg dræbe ham? En Enderman er en stor, sort, mærkelig figur, som er wannabe for De Slender. har jo ikke nogen penge eller noget. Jeg har aldrig sagt, at de har penge. Jeg har sagt, at de vil have penge for at få dejlige ting. Okay. Jeg kan ikke dræbe dem. Jeg tager det nærmeste hus, der er en seng i. Hvad fuck er det? What the fuck er det for noget, det her, mand? Det er simpelthen ikke Jeg får okay. ikke noget ud af at dræbe. Lad være med at kigge på mig. Ja. Vi skal lige dræbe dem alle sammen, og så er det her vores nye base. Du laver lige en voldgrav bagefter, ikke? Hvorfor fanden skal Der er jord inde i huset, det er sgu da en fejl. Fejl i Minecraft. Pis, der er også jord inde i hans hus. Hold kæft, de kan ikke finde ud af at gøre rent sådan nogle munke, mand. Kan du gå ud af min blomsterbede? Det er kun mig, der træder i dem. Hallo, er der hvor mange mennesker der er? Ja, det er ligesom nok derfor, at det er en hel by, ikke? Jamen, er der ingen kvinder? Fuck, jeg Nej. fik et chok.
Det var